Hi, I'm Bradley Cooper, and I'm here to present Limitless. Det var Biozone, der kom med et event til gallapremiere, så tænkte vi, der må vi lige komme forbi og se Bradley i virkeligheden. Og Bradley Cooper kommer. Det har været mærkeligt at møde ham, det har været rigtig specielt, men det har været rigtig, rigtig fedt, og så er han super cool. Så. Ja, sød fyr. God dreng. Altså, det er jo altid vildt at møde kendte. Sådan er det, specielt amerikanske, fordi det er ikke folk, der stået ind i på gaden. Det her, det er lidt vildt, ikke? Det er og kun meget tæt på. Og meget, meget tæt på, ikke? Mr. Bradley Cooper. I mean, the people are beautiful here. I've always heard that, but it's very true. This is insane theater. Where are we? Like a spaceship?